forsvundet. Hun er helt rask nu. Godmorgen. Mia, Bella blev rask. Hun er mere end rask. Hun er klar til at hente guldet hjem. Ikke, Bella? Alting ordner sig helt perfekt. Kom så, Scarlett. Op på scenen til dyreadopteringen. I skal ikke kigge nu, piger, men jeg tror, vi har reddet kæledyrenes verdensdag. Hva? Åh, nej! Det der skete bare ikke. Hvad skal vi dog gøre? Hvad skete der? Jeg ved ikke. Der må være sket noget med en af støttebjælkerne. Kan I nå at bygge det op igen? Desværre. Så mange mænd har jeg ikke. Jamen, hvad så med os? Jeg har godt styr på en hammer, og jeg kan lave nogle tegninger. Du må låne min skitseskærm. Kom så, få fart på. Vi har kun et par timer. Stephanie, du har klaret det virkelig flot. Tak, herre borgmester. Men jeg fik nu lidt hjælp af mine venner. Jeg troede ikke, vi kunne få det hele klar. Heller ikke jeg. Det kunne vi kun, fordi vi er et godt hold. Når vi kunne redde kæledyrenes verdensdag, hvad må vi så ellers vi kunne klare? Vi begynder nu. Jeg må løbe. Jeg har en overraskelse. Hvad går du? Nu? Overraskelse?